Hej alle sammen, og velkommen til webinaret om LinkedIn. I må meget gerne lige skrive i feltet, om I kan høre mig, så vi er sikre på, at vi har alle med. Tjek, skriver de fleste. Super. Webinaret er en del af en række, som er arrangeret i projekt Videnformidling og Dialog via nye kanaler. Som forberedelse til, at jeg skulle holde webinaret, så har jeg været inde og kigge på jeres profiler på LinkedIn. Og jeg har fundet ud af, at I befinder jer på forskellige niveauer. Så det har været lidt vanskeligt at fuldstændig målrette webinaret. Men jeg har taget udgangspunkt i, at I alle sammen har en profil, og I er rimelig godt kørende på brugerfladen. I løbet af dagsordenen, i løbet af webinaret, vil jeg komme ind på lidt generelt om LinkedIn, hvorfor I skal være der, og hvad det er. Lidt om, hvordan du optimerer din professionelle profil. Nogle slides om virksomhedsprofilen. Lidt om grupper på LinkedIn. Og til sidst lidt omkring fif og nogle sjove gimmicks, I kan lege lidt med efterfølgende. Webinaret vil derfor ikke omhandle, og jeg beklager Annie, annonceringsmulighederne. Jeg tager udgangspunkt i de løsninger, som ikke er betalte, og kommer derfor heller ikke ind på premium opgradering af din personlige profil, og de betalte rekrutterings- og employer branding løsninger, som LinkedIn også tilbyder. Skulle der være nogle spørgsmål undervejs, så vil jeg egentlig helst, hvis vi kan vente til sidst i webinaret, men brænder I ind med et, så skriv det, og så ser vi på det. Helt generelt om mig selv, så hedder jeg Louise og arbejder som kommunikationskonsulent på Videnscentret i afdelingen økonomi og virksomhedsledelse. Det her det er det første webinar, jeg skal holde, så jeg håber, at I vil bære over med mig, hvis at der skulle ske nogle små skønhedsfejl, og vi finder ud af det hele. Men for at vi kan koncentrere os om præsentationen, så slukker jeg for webcamet, og så kan vi lige så stille gå i gang, og det ser ud til, at lyden også fungerer helt fint. Yes. LinkedIn er, som I nok alle sammen ved, et socialt netværk, ligesom de mange andre, der findes derude pt. Det, der imidlertid adskiller LinkedIn fra for eksempel Facebook eller Twitter, som vi har hørt om tidligere, det er, at LinkedIn er et socialt medie målrettet erhvervslivet. Og som I kan se på billedet, så er det traditionelle kundekartotek, som er flyttet online, hvor du virtuelt er forbundet med dine professionelle forbindelser. LinkedIn er altså verdens største emnebank. Der er pt. 260 millioner registrerede brugere på verdensplan fra over 200 lande. Og i Danmark er vi også godt kørende med 1,2 millioner danskere på. Det gør det også til det andet største sociale medie herhjemme. Det er jo sådan, at man med en profil har et netværk derinde på LinkedIn, som består af alle dine forbindelser i første grad, som er dem, du connecter direkte til. Så er det alle dine første grads forbindelser, altså dem, du er connectet med i anden grad. Og så også dine tredje grads forbindelser, samt alle de medlemmer, der skulle være i de grupper, du er en del af. Og hvorfor skal man så have en profil på LinkedIn? Jamen det er der faktisk forskellige grunde til, og forskellige tilgangsvinkler. Man kan have en profil, fordi at man har fokus på salg. Man kan gøre det, fordi at man gerne vil markedsføre enten sig selv eller sin virksomhed. Man kan gøre det af networking-grunde, både udvide sit netværk og også pleje det, man allerede har. Man kan bruge det til videndeling, blandt andet og primært via grupper, som jeg kommer ind på senere. Man kan bruge det til rekruttering, som I jo ved er en af de store grunde til LinkedIn. Og så er der selvfølgelig også en masse jobsøgere, som har profiler derinde. Men det er blevet meget mere almindeligt for medarbejdere at have profiler derinde, uden at være jobsøgende. Og derfor er det også vigtigt at have netop en LinkedIn-profil, fordi at man med sin profil er arbejdspladsens ambassadør
på LinkedIn, jo bedre din profil den fremstår, jo bedre fremstår din virksomhed også. Man har også med medarbejderprofilerne mulighed for at fortælle lidt om, hvilke kapaciteter der sidder i virksomheden, og det er også et signal til kunder om erfaring og ekspertise blandt medarbejdere. Når nu for eksempel, at jeg går ind og søger på Videnscentret for Landbrug, så viser LinkedIn med det samme, hvilke personer der er i mit netværk, som arbejder på Videnscentret. Når jeg så klikker mig ind på de her medarbejdere, så skulle de jo gerne have nogle gode profiler, som kan signalere over for mig, som eventuelt en potentiel medarbejder eller som en potentiel samarbejdspartner, at jeg får lyst til at arbejde sammen med dem. Så det handler simpelthen om at have en super opdateret profil og helt skarp, så at virksomheden fremstår så god som muligt med nogle dygtige og kompetente medarbejdere. Og så har jeg lige et lille spørgsmål til jer, som kommer her. Ja, og det ser jo ud som om, at de fleste af jer faktisk er inde ugentligt. Der er 4 af jer, der ikke har en profil, kunne det se ud til, siden at det er aldrig. Til jer, der aldrig er inde, og som måske ikke har den her profil, så uploader jeg sidst i webinaret en guide, hvor I kan se lidt mere præcis, hvordan I opretter profilen, og hvordan I kommer i gang med at udfylde den. Så der er også lidt til jer der. Men super, at I alle sammen er inde og bruge det, enten dagligt eller ugenligt. Det tegner godt for det, jeg har i vente. Jeg lukker lige mit spørgsmål her, og så fortsætter vi. Med hensyn til at have den her super opdaterede profil, så er det vigtigt, at man tager stilling til, om man vil have en profil på dansk eller på engelsk. Det er også muligt at have begge dele. Så er det bare vigtigt, at man laver sådan en indstilling, hvor at man automatisk enten går ind på den engelske eller den danske. Det I skal tage i betragtning her, det er den målgruppe, som I har både eller på jeres arbejde. Det giver selvfølgelig lidt mere vedligeholdelse omkring den tekstopdatering, som skal til, men det garanterer også, at du vil blive fundet uanset om der søges ved hjælp af dansk eller engelske søgeord, hvis du har både en profil på dansk eller engelsk. Det er også vigtigt, at I har et profilbillede på jeres profiler. Undersøgelser viser, at dem, der har profilbilleder, får 40% flere besøgende. Så har I ikke et billede, så er det sørge med at få et lagt op. Husk at vælge et professionelt billede, som repræsenterer det, du gerne vil udstråle til dit faglige netværk. Det kan fx være dit profilbillede her fra Videnscentret, eller den arbejdsplads, du er ansat på. Det er også en god idé at være opmærksom på, at det er muligt at personificere din webadresse til din LinkedIn-profil, som står nederst på visitkortet på din profil. Det er den, I kan se, jeg har markeret med en rød pil. I mit tilfælde er det linkedin.com/Louise Holland Heide. Og det er simpelthen fordi, jeg har været inde og ændre den, og det gør I ved at trykke på redigere. Og dernæst kommer I ind på den her indstilling, hvor I så kan trykke ned på tilpas webadressen til din offentlige profil i højre hjørne. Og så kan I designe jeres egen adresse. LinkedIn skriver automatisk, hvis at webadressen allerede er taget. Så det er bare med at prøve jer lidt frem, og så gør den så nem som muligt og overskuelig. Den her webadresse, det er nemlig linket til din offentlige profil, som er tilgængelig for alle, og som ved en Google-søgning ofte popper op som det allerførste. Den her personlige webadresse, som du kan designe, den gør det også nemt for eksempel at linke til din LinkedIn-profil, din signatur eller på dit CV. Så det vil jeg også anbefale, at I lige får gjort, hvis ikke I allerede har gjort de overvejelser. Så er det vigtigt også at holde sit visitkort opdateret. Visitkortet er lige det første, der står øverst på jeres profil.
For eksempel er det en god idé at have en sigende professionel overskrift, da det er hvad LinkedIn brugere, som ikke kender dig, ser under dit navn, når de klikker sig videre ind på din profil. Og den kan jeg har highlightet visitkortet her, og som I kan se, har jeg til at stå Communication Consultant at Videnscentret for Landbrug. Ønsker I at have den lidt mere sigende, så har I plads til at skrive 120 tegn. Så det er egentlig kun fantasien, som sætter grænser her. Jeg vil også anbefale, at I opdaterer med for eksempel jeres telefonnummer eller jeres adresse, og I kan også tilknytte jeres Twitter-account. Og så er det en rigtig god idé at tilknytte jeres arbejdsplads websteder. I det her tilfælde har jeg tilknyttet Videnscentret og DLBR til min profil. Så når folk de går ind på min offentlige profil og kigger på mig, så kan de se, hvorfor et virksomhed jeg har knyttet mig op til. Og herved gør jeg lidt markedsføring for min virksomhed, hvilket jo er en god ting. Det er også altid en god idé med et referat først på din profil, som beskriver din faglighed og det du brænder for professionelt. Det kan både være i punktform eller i en fuld tekst. Det er bare at slå sig løs, men det vigtigste er, at det hurtigt giver dine brugere, de andre brugere, der kigger på din profil, et hurtigt overblik over, hvem du er, og hvad din professionelle mål er. Under din erfaring, som du har tastet ind, der er det vigtigt, at I er opmærksom på at beskrive, hvilke opgaver I har løst, og hvilket ansvar for opgaver eller personer I har haft i jeres ansættelser. I kan også vælge at skrive ind, hvilke målbare resultater, der er opnået i de stillinger, som du har valgt at fremhæve under din erfaring. Og så er det også meget vigtigt, at I husker at tilknytte jer den rigtige virksomhed. Det kan I blandt andet se ved, at der kommer et lille logo fra virksomheden op, hvis det er den rigtige virksomhed, og virksomheden vel at mærke har en opdateret virksomhedsprofil også. Og det samme det gælder for dine uddannelser. Der vil jeg også anbefale, at I lige hurtigt beskriver indholdet på uddannelsen, eventuelt tilføjer, hvilke kurser I har fulgt undervejs. Og har du efterhånden en del uddannelser bag dig, så er det de vigtigste og de sidst tilkommende, som jeg synes, du skal sætte fokus på. Det er også en rigtig god idé at tilføje de projekter eller publikationer, som er relevante i forhold til din karriere, og som du gerne vil vise frem. LinkedIn har gjort det muligt at linke direkte til de her projekter eller publikationer, og herved er der mulighed for at brande både dig selv, det produkt, som du henviser til, og den virksomhed, hvor du har lavet produktet eller publikationen for. Det har Nikolaj Fogh Hansen gjort brug af, i det han har tilføjet Landmand.dk som et projekt. Han har været med til at udvikle her på Videnscentret, og det fungerer simpelthen som et link. Hvis man trykker hen over Landmand.dk, som jeg har highlightet, så kommer man direkte ind på siden. Så kan man også tilføje, hvilket teammedlemmer man har udviklet produktet med. Jeg har selv gjort det i forhold til de kampagner, jeg har været med til at udvikle. Man kan nemlig også tilføje billeder på LinkedIn, og hvor man så kan tilknytte links, så man kommer ind på en eventuel hjemmeside. Og jeg ved også, at Merete, hun har gjort det i forhold til nogle tavlemøder i Kvæg. Så det er en rigtig god måde at få brandet produktet og virksomheden på. Vil du vide mere om endorsements og anbefalinger, så følger der en nøje beskrivelse af dem i den guide, jeg uploader sidst i webinaret, men det vil jeg ikke komme mere ind på lige nu. Det er også en rigtig god idé lige at tage et hurtigt gennemtjek på dine personlige indstillinger. Går du ind under indstillinger oppe i højre hjørne, så bliver du lige bedt om at skal logge ind en ekstra gang, for at sikre sig, at det er dig, der skal ind og ændre noget. Så kommer du ind og ser en af de skærmdumps, der er her. Og går du ind under profil, så kan du eksempelvis fokusere på, hvad andre medlemmer kan se, når du har været inde og kigge på deres profil. For eksempel kan I nok ikke se, at det er mig, der har været inde og kigge på jeres profil, men det er simpelthen fordi, jeg har valgt, at man ikke skal kunne se, at jeg har været inde på jeres profiler, men at jeg står som et LinkedIn-medlem i stedet for. Men
det er anbefalelsesværdigt, at man rent faktisk vælger at lægge det her visitkort, når du har været inde på en profil. For det er hele pointen med LinkedIn, at man også kan se, når man har været rundt og browse på forskellige LinkedIn-profiler. Det bliver slet ikke opfattet som at snage, men bare en personlig og professionel interesse i andre virksomheder eller din branche. Det er også en god idé at fokusere på indholdet i din offentlige profil, som du kan redigere her. Din offentlige profil, det er den, som alle de brugere, du uden for dit netværk ser, når de søger på dig. Det er derfor også den profil, der kommer frem, når du for eksempel bliver googlet af nogen. Og under redigere din offentlige profil, der har du mulighed for at bestemme, hvad der skal være synligt for alle, og hvad der ikke skal være synligt. Vil du for eksempel ikke have, at de skal kunne se dit profilbillede, når de søger på dig, så kan du vælge det derinde. Begynder du lige pludselig at opdatere din personlige profil efter webinaret, eller når du nu har tid til det, så vil jeg anbefale, at I lige går ind i denne indstilling, gør din aktivitet synlig eller ikke synlig. Her kan I nemlig slå fra, at jeres følgere eller jeres netværk kan se i deres newsfeed, når du begynder at opdatere. Når du så er færdig med at opdatere din profil, så kan du slå det til igen, så når det er mindre ting, du retter eller tilføjer derinde, så kan de se det. Under den fane, der hedder grupper, virksomheder og apps, som er hernede, der kan du blandt andet administrere, hvor ofte du modtager e-mails fra LinkedIn og fra dine grupper. Hvis det nu er en gruppe, som er rigtig god til at opdatere, og du ikke ønsker at få en daglig mail, så kan du slå til herinde, at du kun vil have en ugentlig mail fra dem med et sammendrag fra, hvad der er sket derinde. Men jeg vil anbefale, at I generelt lige tager lidt tid til at gå jeres personlige indstillinger igennem, så I er sikre på, at I får det optimale ud af jeres profil. Yes, det var det om den personlige profil. Nej, jeg har lige en sidste her. Det sidste godt råd er, at også være lidt varsom med, hvem du opretter forbindelse til. Ikke bare sætte fokus på Gud og enhver mand. Det er en god idé, hvis der er en vis relation eller en kontaktflade mellem ham og du ønsker at tage kontakt til. Har du fx været til et spændende oplæg og se værdi i at connecte med oplægsholderen, så vil det være et godt råd ikke bare at benytte den auto-invitation og den foruddefinerede invitationstekst, som LinkedIn tilbyder, men skriv i stedet en personlig profil til vedkommende, du ønsker at oprette forbindelse med, hvor du fortæller om lidt om, hvem du er, og hvorfor du gerne vil i kontakt med vedkommende, og hvor I har mødt hinanden henne. Så er der også meget større sandsynlighed for, at du vil få et ja, end hvis du bare sender den autogenererede version afsted. Det var det sidste råd, og så går vi videre til virksomhedsprofilen. Og før at du eller kolleger i din virksomhed beslutter jer for, at de skal have en virksomhedsprofil på LinkedIn, så er det en rigtig god idé lige at gøre sig nogle tanker, nogle overvejelser omkring strategien for jeres tilstedeværelse. For eksempel skal I overveje, hvilket formål I har med siden. Vil I bruge den til at rekruttere nye medarbejdere og slå nye stillinger op? Eller er det mere som et sted, hvor interessenter kan få oplysninger omkring jeres virksomhed, nye ansættelser eller relevante nyheder fra branchen eller internt fra virksomheden? Eller er det primært som en salgskanal, hvor I promoverer jeres produkter og services ved hjælp af den fane, der er derinde, og de anbefalinger, som brugere har mulighed for at give? Når I så har besluttet jer på for jeres formål, så er det en god idé også lige at gøre sig nogle tanker omkring målgruppen, som I selvfølgelig skal vurdere alt efter det formål, I har lagt for virksomhedens profil, og hvilket indhold I skal have. For eksempel har I også mulighed for, når I slår en statusopdatering op, og målrette den specifikt efter nogle bestemte brugere, eller I kan slå den bredt ud til alle jeres følgere. Derudover så skal I også gøre nogle tanker om det konkrete indhold på siden, og hvem der skal bidrage til det her indhold. Indholdet på siden kan fx være, alt efter jeres formål, men links til relevante artikler. Det kan være artikler, hvor I er nævnt i landsdækkende medier, eller i landbrugsmedierne.
Det kan være nyheder fra virksomheden eller branchen. Det kan være en pressemeddelelse, hvis der sker noget nyt og spændende. Det kan være jobopslag, eller nye ansættelser eller jubilæer. Nyhedsbrevstilmelding er også en rigtig god idé at smide ind en gang imellem. Info om arrangementer, nye produkter eller services, som I kommer op med, eller bruge det til employer branding, hvor I sætter fokus på medarbejder testimonials. Og videoer er også altid en god måde at få fanget jeres følgere på. Men når vi nu snakker om indhold, så er det også vigtigt at huske på altid at tænke i relevans og i engagement omkring indholdet. Og det er bestemt ikke nogen let disciplin. LinkedIn, det er en seriøs og professionel platform, hvor folk er meget mere reserveret end f.eks. på Facebook og Twitter med at kommentere og dele likes ud. Men en god huskeregel, hvis I skal have noget engageret indhold, det er at forsøge at ramme den rette kombination mellem det professionelle og følelsesmæssige indhold. Det er ikke altid muligt, men måske en god reminder at holde sig for øje, når man skal lave en statusopdatering. Når I så har lagt strategien for jeres virksomhedsprofil, og I har fundet frem til det rette indhold, og er i gang med at opdatere, så må I ikke forvente det helt store aktivitetsniveau. For som jeg sagde tidligere, så er jeres følgere ofte reserveret, og mange lytter bare med, uden aktivt at deltage i diskussioner. Men så er det vigtigt også at huske, at får I nu noget aktivitet, så skal der selvfølgelig følges op på den. Men I kan altså ikke forvente samme aktivitetsniveau, som man ser på Facebook, og det har jeg forsøgt at illustrere ved at vise en opdatering fra Mærsk blandt andet, hvor de har henvist til en nyhed på deres hjemmeside, at det er 90 år siden, at de først gik sejlet ind i Kina med et skib. Og som I kan se, så har Mærsk har 40.000 følgere, men alligevel har de kun fået 36 likes på deres opdatering her. Der er til gengæld en, der har kommenteret, og så følger Mærsk straks op med et svar på hans spørgsmål. Lego, som har 70.000 følgere på deres virksomhedsprofil, har fået 137 likes på en henvisning til en artikel fra Fortune Magazine, hvor der står skrevet noget om Lego. 137 likes er flot på LinkedIn, og der er 5, der har kommenteret. Og sidste eksempel er DLBR, som har slået et event op, hvor der er kommet 9 likes. Og som I kan se på det her skærmdump, så fordi jeg er administrator på siden, så kan jeg se, at det har fået 1500 visninger. Det har ført til 19 kliks og 18 handlinger. Og jeg har rettet mit opslag mod alle følgere. Så jeg kan have mulighed for at se den her statistik her, fordi jeg er administrator på siden. Men husk på, at I kan ikke forvente tosset mange likes og kommentarer, men bliv endelig bare ved med at holde gang i siden, for det er også vigtigt, at der sker noget derinde jo. Når vi snakker virksomhedsprofiler, så er der 2 muligheder. Enten så kan I fortsætte med en gratis basisprofil, eller I kan vælge at tilkøbe en custom company page, som indeholder flere muligheder og applikationer. Jeg går kun i lidt flere detaljer om den gratis basisprofil. Der har man mulighed for at indsætte et logo og et banner øverst på siden for at være synlig over for potentielle kunder, samarbejdspartnere og medarbejdere. Man kan lave en overordnet beskrivelse af virksomheden, som præsenterer jeres specialiteter. Og det vil også give en mere effektiv søgemaskineoptimering ved at have de rigtige ord i jeres beskrivelse i forhold til, hvad I gerne vil sammenlignes med. I har også mulighed for at lave en beskrivelse af produkter og services, som jeres kunder har mulighed for at anbefale, så deres netværk også bliver opmærksom på de her produkter eller ydelser, som I tilbyder. I kan selvfølgelig dele indhold, som jeg fortalte om lige før, hvilket giver mulighed for at være mere synlige, ved hjælp af også at følgerne de kommenterer eller liker, og det derved ryger ud i deres netværk. Derved har I som administrator på den her basisprofil adgang til LinkedIn's analyseredskab, som jeg også lige hurtigt fortalte om før. Her kan I se, hvem der har besøgt siden, hvilken branche de kommer fra, hvilke statusopdateringer, der medfører mest aktivitet, så I bedre kan målrette dem. Og
at blive bedre og hele tiden optimere jeres dialog med jeres følgere. Lego er et godt eksempel på, hvordan de bringer deres produkter i spil og bruger anbefalinger i deres markedsføringsstrategi. Lego har valgt at highlighte 7 produkter, men som har fået hele 75 anbefalinger i alt af LinkedIn-medlemmer. Og det at få de her følgere af virksomhedssiden til at anbefale produkterne, eller de i vores tilfælde rådgivningsydelser, vi har, så giver det en unik mulighed for den her virale spredning af vores produkter. Og da vi også ved, at vi ofte køber et produkt eller en service, som anbefales af nogen i vores netværk, så er det en god idé at bruge lidt krudt på at få de her anbefalinger ind på den side. Ja, jeg vil egentlig have vist et billede af DLBR's hjemmeside, hvor man kan gå ind og se, hvordan vi har brugt banneret og virksomhedsbeskrivelsen, men det kan I jo selv gå ind og kigge lidt på. Men for lige at opsummere, hvorfor at man skal være til stede på LinkedIn som virksomhed, det skal man, fordi at hvis der er mere end 5 profiler, der har angivet, at de har været ansat det samme sted, så opretter LinkedIn automatisk en virksomhedsside. Derfor kan det rent faktisk være, at jeres virksomhed allerede er at finde derinde, uden at I selv har oprettet siden. Så det er simpelthen med at komme ind og få opdateret den selv, så I er herover, hvad der sker derinde. Det at løbende opdatere jeres side og dele relevant indhold, så kan I også sikre en tilstrømning til jeres hjemmeside. I kan bruge virksomhedssiden på LinkedIn som appetitvækker, der får potentielle kunder til at klikke sig videre ind, og derved øger I trafikken til jeres hjemmeside. Virksomhedssider på LinkedIn, de rangerer også rigtig højt på Google. Jeres virksomhedsprofil, den dukker derfor op, når der er nogen, der søger på den ind på Google. Ja. Og på den måde skaber I også opmærksomhed omkring jeres brand, og det kan igen øge trafikken ind til jeres hjemmeside. I har også mulighed for, som jeg sagde lige før, at beskrive jeres produkter og services på potentielle kunder og samarbejdspartnere. Og så til sidst muligheden for, at jeres netværk kan give anbefalinger, er en rigtig god idé i forhold til den virale spredning. Ja, det var faktisk det om virksomhedsprofilen. Det håber I fik lidt ud af. Så har jeg lige inden vi går videre et nyt spørgsmål, som omhandler grupper. Det må jeg gerne lige have, I tager stilling til. Det er et lidt andet billede, der tegner sig her. Der er ikke så mange af jer, der er aktive i grupper. Jer, der bruger det ugentligt eller månedligt, I må meget gerne skrive over i kommentarfeltet, hvilke grupper I er en del af, så de andre også måske kan få lidt inspiration til at blive aktiv i nogle af grupperne. Nu kommer jeg sammen til at lukke her. Christine, nu er der lige sket en lille skønhedsfejl herinde, han har sagt. Sådan der, så kommer jeg tilbage igen. Yep. Vi kører det. Det næste skal omhandle lidt om grupper. Grupper kan være et rigtig stærkt udgangspunkt for at få udvidet jeres personlige netværk. I kan deltage i videndeling, og I kan fremstå som fageksperter ved at deltage i en relevant gruppe. I kan få en faglig opdatering, og I kan også ved at være aktiv herinde og høre på, hvad de andre siger i gruppen, få en unik viden om jeres kunders behov. Det er sådan, at nogle af grupperne både kan have åbne og lukkede grupper på LinkedIn. Vil du være medlem af en åben gruppe, så kræver det blot, at du klikker på bliv medlem-knappen, som er derinde. Dem, der er lukkede, der kræver det, at du godkendes af gruppens ejer, hvilket er en manuel proces, og derfor godt kan tage lidt tid. Når du overvejer at blive medlem af en gruppe, så er det altid en god idé, og det er bare et råd det her, at bruge funktionen, som hedder gruppestatistik, som du kan finde ved at klikke på mere under gruppeprofilen, når du er inde på den gruppe, du har fundet. Herved kan du få et godt indblik i, om gruppen er aktiv. Du kan fx se, hvilke forskellige funktioner og industrier gruppens medlemmer kommer fra. Og det kan altså give dig et godt billede af, om gruppen er relevant for dit behov.
Nu har du, lad os nu sige, at du har fundet den gruppe, som du godt vil være medlem af, og jeg kan se, at Hanne har kommet med nogle gode forslag til nogle grupper, som I jo lige kan kigge videre på i andre, når webinaret er over. Men det kræver så også noget at være medlem af en gruppe. Det gode gruppemedlem, som jeg skriver her, deler indhold, som er relevant og nyttigt for gruppens medlemmer og i tråd med gruppens formålstekst, som ofte ligger inde på gruppen i højre hjørne. Det er en god idé at kommentere indlæg, der demonstrerer din ekspertise, især hvis at du er derinde for at brande dig selv eller din virksomhed. Men jeg vil så også give dig råd, at er du i tvivl om, hvad du lige skal kommentere på et indlæg, så lad hellere være. Du har også mulighed for at oprette debatter og give relevante links, som skaber værdi for dine andre gruppemedlemmer. Men det er selvfølgelig en skidegod idé at være aktiv, men det er altså så okay at være med på en lytter, og derfor kun kommentere, når man virkelig har noget på hjertet. Er du nu blevet helt pjattet med at være aktiv inde på gruppedelen af LinkedIn, og du får lyst til at oprette din egen gruppe, så har jeg lige her 5 gode råd til, hvad du skal tænke på, inden du opretter gruppen. Det er rigtig vigtigt at overveje dit formål og dit indhold og dit navn til gruppen. Tidligt i processen, her vil du være i stand til at træffe de rigtige til- og fravalg i forhold til dit formål. Lav en god og klar formålsbeskrivelse, som står inde på gruppen, så medlemmerne ikke er i tvivl om, hvad de skal poste og dele med hinanden derinde. Du skal tage stilling til, om det er en åben eller lukket gruppe, i forhold til, hvad dine medlemmer, om de skal bare kunne logge sig ind med det samme, eller du skal give dem adgang. Derved har du også mulighed for at bestemme, hvem du vil have ind i din gruppe, hvis du holder den lukket. Du kan se, om gruppen er lukket ved, at der er et lille hængelås-ikon oppe i hjørnet, når du går ind og kigger på gruppen. Det er også en god idé at gøre sig nogle overvejelser omkring at holde gruppen fri for støj. For der er helt sikkert nogle elementer, du ønsker at undgå i din gruppe. Det kan fx være direkte salg og markedsføring fra andre personer i gruppen, som du ikke synes er relevant for formålet. Og som manager, så er det så dit ansvar at gå ind og reagere på det. Og det får du nu defineret nogle rigtig skarpe grupperegler til at starte med. Så kan du undgå at altid henvise til dem, hvis der skulle komme nogle indlæg, som du bliver nødt til at slette. Det er også en rigtig god idé at bede om hjælp i din organisation. Finde nogle medarbejdere, som kan bidrage til indholdet. Og det er sådan, at en gruppe kan have op til 10 manager og 50 moderatorer. Så det er altså der er masser af mulighed for at få folk til at bidrage. Og mangler du inspiration til et oplæg, ekspertoplæg derinde, så kan du eventuelt invitere en medarbejder, som du ved har fuldstændig styr på det, til at lave et indlæg i gruppen. Lidt omkring aktiviteten, som jeg også fortalte om før, så har LinkedIn oplyst, at kun 2-4% af alle gruppens medlemmer, de starter en ny debat eller en diskussion. 8-12% af gruppens medlemmer, de kommenterer diskussionerne, og resten er passive medlemmer. Igen, der er derfor ikke nogen grund til at gå i panik, hvis din gruppe ikke altid er lige levende. Så de lytter bare med, men de får masser ud af det. Så hvis du selv har mod på bare at holde den levende ved at invitere eksperter ind, så er det helt klart måden at gøre det på. Eksempler på grupper, der har jeg lige medtaget den gruppe, som vi startede op i økonomi og virksomhedsledelse, som hedder forretningsudvikling i landbruget, hvor vi slår relevante emner inden for økonomi og ledelse og forretningsudvikling op. For eksempel har Jørgen Kroer slået op noget omkring ledelse hos driftledere. Ellers så har vi også en gruppe, der hedder Landbrugets Bestyrelsesnetværk. Og så kender jeg til grupper som Dansk Projektledelse og Lean i Danmark, som er super gode, hvor der sker en masse ting inde i. Men som I kan se over i kommentarfeltet, så tækker der nogle forslag ind, som I jo bare skal gå ind og tjekke ud senere. Det er et gode fif og sjove gimmicks. Gode fif, vær fedtet med dine likes og dine kommentarer. Like kun, hvis du kan stå professionelt inden for det, og opdatere kun, når det skaber værdi for dine kontakter. Af sjove gimmicks,
så er der mulighed for at visualisere dit netværk. Du kan printe dit CV og lave dine egne LinkedIn-knapper, som jeg har taget lidt eksempler med på her. Du kan gå ind på LinkedIn Labs og visualisere dit netværk og se, hvem der er forbundet med hvem. Er det en værdifuld kontakt, du har, som kan sætte dig i forbindelse med nye potentielle kunder? Det kan du finde ud af herinde. De forskellige farver, de symboliserer forskellige netværkklynger i dit netværk. Og jo større prikken er, jo flere professionelle forbindelser har den pågældende kontakt. Som I kan se i mit netværk, så er vi meget koncentreret på videnscenteret herovre i den blå videnscenteret DLBR. Der er nogle få, som er bindeled, og ønskede jeg nu at finde ud af, hvem det var, så kunne jeg bare gå ind og hovere over med min pil over knappen, prikken, så finder jeg ud af, hvem det er, og kan så finde ud af, hvem han kan sætte mig i kontakt med i et andet klynge. Det er en lille sjov gimmick, og man kan oftest finde ud af, at man har behov for at udvide sit netværk. For eksempel har vi haft nogle konsulenter heroppe hos os, som har haft en meget blå udelukkende klynge, som godt kunne symbolisere, at vi måske kunne have brug for at udvide netværket en smule. Så har du mulighed for at lave dit CV inde på LinkedIn Labs også. Du har forskellige skabeloner, du kan lægge dit CV ind i, og så bare trykke print, så henter den alt fra din profil og lægger ind på en overskuelig måde. Og så er det en rigtig god idé for at optimere integrationen mellem dine forskellige platforme, f.eks. hjemmeside og din virksomhedsprofil, og lave LinkedIn-knapper. Og det kan du via LinkedIn Developer. Så kan du gøre muligt for dine brugere at dele din side, og du kan lave en knappe, som hedder følg, som du kan sætte ind på din hjemmeside, så man direkte hopper ind på LinkedIn på virksomhedssiden og følger den. Du kan lave nogle knapper, hvor du binder din virksomhed op på nogle udvalgte medarbejdere og profiler, som du vælger at fremhæve. Der kan du også lave en knap herinde på Developer. Du kan sågar få en HTML-kode, som du kan taste direkte ind i det CMS-system, du nu engang har. Så det er en super god måde at få lavet den her vigtige integration mellem de forskellige platforme, som du er en del af. Jeg har ikke andet end et par slides tilbage med nogle nyttige links, så hvis I sidder tilbage med nogle spørgsmål, I ikke lige har fået svar på, så er I meget velkommen til lige at fyre dem af. Ellers så kan I også bare kontakte mig på mail eller telefon, eller add mig ind på LinkedIn, hvis I har lyst til det. Jeg kan se, at der er nogen i gang med lige at skrive. Det ser måske ikke ud som om, at der er så mange spørgsmål måske. Ellers som sagt, så kom med dem efterfølgende. Kig op, også eventuelt, hvis I har nogle spørgsmål. Og så skal jeg lige huske, for dem der er interesseret, at I kan downloade den her guide, som giver en meget detaljeret og step-by-step guide til, hvordan I kan opdatere jeres profil og lidt mere omkring oprettelsen af grupper. Den skulle gerne være synlig nu, og som Birte skriver, så på Intra, der ligger der også lidt om vores nye strategi her på Videnscenteret for de sociale medier, og også en guideline til, hvordan vi skal agere på de sociale medier. Ellers så kan I jo også gense webinaret inde på VFL Blog, hvor I også kan downloade min guide, og den kan I også finde via de her nyttige links, hvor blandt andet de 3 første også er slides til hvordan rådgivningscentret kommer på LinkedIn, hvordan rådgiveren selv kommer på LinkedIn, og også lidt om LinkedIn for landmænd, hvis der er nogen af jer, der har behov for det. Ellers så vil jeg bare sige, at webinaret det er afholdt i samarbejde med projekt Videnformidling og Dialog via nye kanaler. Og jeg følger med ind på vflblog.dk, der sker lidt mere, og så følger der også 2 meget spændende webinarer i den kommende tid. Så jeg håber, I har fået det ud af det, I skulle, og jeg har gået lidt over tid, det beklager jeg rigtig meget. Men igen, kig op eller skriv, hvis I har nogle spørgsmål, så vil jeg forsøge at svare.